11, hvad er det? Jeg er fra 13-14 holdet, tror jeg. Nå. Ja, det er gået nogle år. Ja. Ja, det må man sige. Hvad har du fået af det? Hvad har jeg fået ud af det? Hvad har jeg fået ud af det? Altså, for det første har jeg bare fået styr på alt tekniske. Ja. Kan mit kamera ude ind? Det er dejligt, ja. I enhver situation, så kan man manøvrere mit kamera. Ja. Og det er altså dejligt, for når man kommer fra lidt små autoer og meget lidt manuelt, så at have fuldstændig kontrol over det, det giver nogle meget større muligheder, når jeg fotograferer sådan kreative muligheder. Ja. Og det er jeg glad for. Ja. Og det er også vigtigt, jo. Ja. Og så kan jeg godt lide på uddannelsen det der med, at man kommer lidt omkring alting, så man kan finde ud af, hvad kunne jeg tænke mig at specialisere mig i? Og hvad kunne jeg tænke mig at arbejde mig hen imod, for eksempel? Ja. Det kan jeg godt lide. Og det er nødvendigvis ikke det, jeg startede med, jeg troede, jeg kunne tænke mig. Men så er der måske noget andet, der bliver lige så spændende. Jamen, fordi man har fået, man har prøvet det af. Ja, lige præcis. Åbenbaring, eller hvad man kan kalde det. Ja. Hvad med dig? Jamen, jeg startede jo og har styr på det tekniske. Altså, jeg tænkte, jeg kan nok lære noget, men jeg lærte jo super, super meget. Ja. Altså, fordi jeg har jo ingen erfaring. Ej. Og det får vi jo ved, at vi øver hele tiden, ikke også? Ja. Hver eneste gang, vi har været afsted, der har vi haft kamera i brug, ikke også? Nogle gange 6 timer, og nogle gange 4 timer. Og så det der netværk, man får, venskab, kan man næsten kalde det, over hele Danmark, det er helt fantastisk. Ja. Og vi glæder os til at komme på sommerlejr, og når vi er på andre ture, som vi arrangerer, også på kryds og tværs. Det er svært at beskrive, hvad det giver. Ja. Og det er sådan hele, det er en hel ånd, der ligger. Det er ånden, der ligger her. Ja, det er det faktisk. Ja, det er sådan en hel ånd, der er bredt ud over KPP. Den der, man kan næsten kalde det sådan, man vil gerne næsten, eller man vil bare enormt gerne hinanden, og man strækker sig så langt, som man overhovedet kan for at hjælpe hinanden. Og det er jo ikke bare med foto, det er med alverden. Det er bare med alverdens ting, man kan få hjælp til. Og og det er lækkert. Og så, det som jeg også synes er dejligt, det er jo ikke, nu har jeg kommet jo fra 11-holdet, og så troede jeg jo dengang, jeg gik på 11-holdet, at så var det jo bare slut. Ja. Altså, hvor skulle jeg så finde vin fra? Men vi har, Kim, han har jo lagt det der... tirsdagen, For det første har han lagt tirsdagen, det er noget nyt nu, hvor vi kan komme på kryds og tværs af alle holdene, og så dygtiggøre os og få ny inspiration. Men så har han jo den der Facebook-side, hvor han også lægger nyt ting ind, og vi kan få hjælp af hinanden. Ja. Og det sidste, det er alt det materiale, han har lavet igennem årene, og som han stadigvæk udvikler. Ja. Det har vi adgang til. Fuldt adgang til. Også efter vi er færdige. Ja. Det er ikke bare... Det er ikke bare, nu er vi færdige med vores uddannelse, men vi kan simpelthen blive ved med at hente viden. Ja. Og det synes jeg er fuldstændig unikt. Ja. Jeg henter meget inspiration, da jeg ser videoer. Ja. Og hvis der er et eller andet, jeg har glemt, mikrojustering for eksempel, så kan jeg lige gå tilbage i arkiverne og se, hvordan var det lige, han gjorde. Ja. Jeg skulle lave noget gruppefotografering, og der valgte jeg også at gå ind og finde en af videoerne, lige finde ud af, at der er noget med hænder og sådan nogle ting, og det har jeg fuldstændig glemt osv. Og det er lækkert bare at få det fuldstændig repeteret, inden man tager ud, så man er meget bedre klædt på, når man kommer ud. Det er stort. Det er en gave. Ja, det er det faktisk. Ja. Og så kan man jo sige, Kim er jo en fantastisk underviser. Ja, er du sindssygt dygtig? Ja. Altså, hvad Kim ikke ved, det tror jeg ikke nogen ved. Han har bare... Nej, men så har han en fantastisk måde at undervise på. Også. Ja, det er en sindssygt god tilgang til det. Ja. Selv dem, der ikke ved noget, og også dem, der ved meget, der er han rigtig fin til at komme på niveau. Ja, det er han. Så det, han er sgu unik. Godt. Så vi er glade. Ja, det er vi. Meget glade. Meget glade.